Vi skal prøve Skywars i dag. Et game mode, som jeg ikke kender skide meget til. Men så vidt jeg kan se, så minder lidt om... Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad det er, det minder om, men... Jeg håber, det bliver godt. Det ligner lidt, at vi skal loot op. Så lad os lige få gjort det en fanden svart her, der er nogle gear der. Så spiller jeg, om vi skal prøve at komme over til vores nabo her. Nej! Ej! Fuck, hvor neder. Med det samme, jeg hørte den første pil, der skulle jeg have stoppet. Okay, vi prøver lige en gang til. Det lugter lidt af, at det måske er en god idé. Hvad er det her? Og det lugter lidt af, at det måske er en god idé at starte ud med lige at holde øje med, om man kan skyde nogle andre ned, og lige prøver at gøre det, som jeg lige gjorde. Og så tænker jeg lige, at vores første skridt. Okay, jeg skal lige sørge for at lige have styr på mit shit her. Okay, lad os lige... Oh. Ej, ham ramte jeg så overhovedet ikke. Kom nu her, hvad Ah, det er sådan lidt uheldigt det her. Nej, fuck. Jeg er fandme dårlig til det her. Okay, vi prøver lige en gang til. Vi prøver lige en gang til. Okay, okay. Det er fandme fedt det her game mode egentlig. Jeg er sæbme dårlig til det, men det er fandme sjovt. Okay. Ja. Altså, vi skal jo alle sammen starte sted, ikke? Det her, det er så min start. Og jeg ved bare, at stort alle, der ser med på den her video, er 70 gange bedre, end jeg er. Jeg fucking vidste det! Jeg vidste det! Oh my god, jeg gik i panik! Jeg synes... det tilter mig, det der. Det tilter mig sæt med. Hvorfor skal jeg være den første, der dør hele tiden? Okay, vi gør det lige. Nu gør vi det, gutter. Nu gør vi det kraftigt. Nu bliver det godt. Der er ikke engang gået 3 minutter, og jeg er død fucking 70 gange. Okay. Ja. Det er fint. Det skal da ikke være for nemt. Er noget her, om vi sådan skal vide? Er der noget her nu? Vi kan jo selvfølgelig prøve at tage langtidsstrategien og se om vi kunne om vi kan holde os i live. Bare længe nok til, at der er nogle andre, der dør. Ja, hvad har vi på os her? Det er lidt noget lort det her. Oh shit. Jeg står et rigtig dårligt sted. Fuck, jeg har noget herinde på. Nøj. Oh shit, der er en i hans fucking... Ej. Og der blev chesten refilled. Okay. Men prøv at, vi fik en tredje plads. Det er bedre end så meget andet. Altså, der vil jeg sige, der steppede jeg sgu lige op. Jeg fik ikke en tredje plads. Third killer. GG. Det er bare ikke godt nok, gutter. Prøv at høre her. Hvis der er nogen af jer, der kan finde ud af det her. Hvis ikke lige prøver at forklare mig nede i kommentarerne, hvad er det, jeg gør forkert?
Jeg må gøre et eller andet forkert, lad os lige prøve en gang til. I må lige prøve at forklare mig, hvad er hele ideen i det her game mode? Jeg synes, det er ret sjovt, men jeg kan ikke finde ud af det. Helt tydeligt. Åh gud, nej. Ej, men der er da bare fucking åbent alle steder her. Vi smutter lige her nu. Oho! Fuck! Ej, satans! Fuck det her, man! Okay. Det er også en dortemap. Det er en dortemap, det der. Det er klart, det gik galt. Hvad har vi så her? Der spawner vi alle sammen på sådan nogle store bier, eller hvad skal der ske? Jeg ville ønske at starte ud med en bue, for så kunne jeg have flægt i det her røghul. Jeg er ret god til at skyde med bue. Faktisk. Vi skal ind i vores bi. Hallo, lad mig nu åbne den der. Hvad fanden? Okay. Nå, det kan sgu da være, at alle de ting, vi skal bruge til at lave en bue, er her. Det kunne da være meget fedt. Så burde vi kunne samle den der op. Den der. Eller hvad? Så kan vi i hvert fald lave os et diasvær. Så bliver det svær med den der. Og så kan vi lige sætte jern over. Mens det står og koger. Vi skaffer os noget uld, så vi kan bygge en gang over til de andre. Vi kan prøve at se, er der noget længere nede, som vi gerne vil have fat i? Vi vil gerne have, hvis der nogen hopper ned der, så vil vi gerne falde ud. Hvis jeg nu laver mig en mit texturepack, det fucker sgu da lidt op. Og det er fordi, jeg kører 1.9. To players tilbage. Spørgsmålet er så, skal vi finde en anden herinde? Er der et eller andet herinde, jeg skal lede efter eller hvad? Jeg tror det ikke. Så kan det jo være, at vi faktisk lige kan udnytte situationen her, at han er helt derovre. Så kan vi lige kan kravle her op en gang. Fuck det der. Der var mere. Chest have been refilled. Nice. Jeg vil gerne lige have den her dernede, så den tracker i retning af den nærmeste spiller. Der er ikke noget der, jeg synes der mangler noget lige.
det her. Lad os bare finde ham og slå ham ihjel. Hvor er du henne? Røgbanan. Så fucking dårlig med... Ja! Fuck dig! Hvor... Ja, hvad? Jeg døde, men jeg slog sgu da ham ud over! Hvad er det for noget pis? Hvad er det for noget pis? Jeg slog sgu da ham ud over! Ej, hvor er det nederen? Nå. Fuck det. Tak fordi I så med på den her video. Igen, gutter, hjælp mig lige her. Forklar mig lige, hvad det er, jeg gør forkert. Hvordan skal man spille det her? Help me out, guys. Raffin Dømmer signing off. Peace.